giv os i dag vores daglige brød. Den sætning er der mange af os, der kan huske fra vores morgenbøn i skolen før, hen da det var helt almindeligt at bede morgenbøn i skolen. Rug er rigtig udbredt i Danmark og Tyskland, selvom hveden er ved at fortrænge kornsorten lidt i de her lande også. Havre har traditionelt mest været udbredt i Skotland, byg i Norge og hvede i Frankrig. Og naturligvis ris i Asien. Kornbogen hedder en rigtig fin og lækker bog, som den norske professor Åsmund Bjørnstad har udgivet. Den er kommet i en dansk udgave, rigtig lækker, rent grafisk og rigtig informativ på mange punkter. Korn har jo betydet rigtig meget for menneskehedens udvikling, og i dag tror jeg, det er gået op for rigtig mange af os, hvor stor en rolle korn i virkeligheden spiller. Vi har oplevet det senest i forbindelse med den blokade, der har været af kornskibene i Sortehavet, hvor det jo for mange af os gik op for, at Afrika virkelig er afhængig af korn og, fra Ukraine og Rusland. Vi står også i en biodiversitetskrise, hvor kornet har fået en fornyet betydning, fordi lige nu der arbejder man på at forædle kornsorter, så der simpelthen kommer nye sorter, der er bedre til at stå imod de klimaforandringer, som vi oplever. Mennesket lever dog ikke af brød alene, siger man, og det er den her bog et rigtig godt eksempel på. Der er nemlig næppe det aspekt, som den her bog ikke kommer ind på. Den er fyldt med en masse spændende sidehistorier og flotte fotos, og derfor kan den absolut anbefales.